Jeg skal lige snakke ud af fotosyntese. Først og fremmest fotosyntese, det er helt basalt. Så snakker jeg om grønkornets opbygning, og så om lysprocessen, diffus- og mørkeprocessen, og så om et forsøg, som man kunne lave, hvis man havde lyst. Fotosyntese, det helt mest basalt om fotosyntese er, at det er en af de mest livsnødvendige processer på jorden. Planter optager CO2 fra atmosfæren, koldioxid, og udleder O2, som er ilt, som et resultat af fotosyntesen, som sagt, og til bruger den H2O og vand, og så selvfølgelig også CO2. Og lysenergien, som er det vigtigste element i det her. Uden lyset vil processen slet ikke kunne foregå. Grønkorn er opbygget således, at der er en ydermembran og en indre. Der er også nogle pile her. Inde i grønkornet, der er så stroma, som er det grå areal her, som er sådan noget bindevæv, slået op til at hedde på dansk. Og så er der de her, der hedder granum, som er stakke af thylakoider. Og i thylakoiderne, der ligger lumen, som er det sted, hvor lyset bliver opfanget. Det der sker i grønkornene er følgende. Lys bliver ved hjælp af lys spaltes vandmolekyler til elektroner, som vi følger og senere hen over til ilt, som er en af processerne, vi så heroppe, og til 4 brintionen, som der er foran, og som vi senere får se over i sin ATP-system. Det er fotosystem 2, der er sådan cytokrom BF. Der sker det, at de 4 elektroner, vi har her, de trækker de her H+ ioner op, her brintioner op, som vi senere skal bruge til ATP-syntesen. Det skal være på den rigtige side af stromaen. Stromaen, som bare det her, det skal være det samme på siderne af det. Samme mængde H+ ioner. I fotosystem 1 sker der så det, at fra mørkeprocessen kommer der 2 NADP+ og 2 H+ ioner op i fotosystem 1. Ved hjælp af elektronerne bliver det H her sat på P'et, og det bliver så til 2 NADPH, som i mørkeprocessen, som jeg ikke uddyber yderligere, så igen bliver til 2 NADP plus 2H. I mørkeprocessen bruges CO2, og der bliver udledt C6H12O6 og vand. Igen, det vi så i det her billede. ATP-syntasen, som er den sidste af de 4 processer, der sker her, der sker det, at 3 adenosine difosfat og 3 fosfat, helt andet, det kan være mig, det bliver ved hjælp af energien for det her de her altså 12 brint bliver sådan, jeg ved ikke om man kan kalde det for sat sammen til ATP, som er adenosin trifosfat. Man kan bare kort sagt sige, at det P her, det flyttes over herpå, og så har vi ekstra P med, og så bliver det til adenosin trifosfat i stedet for difosfat. Så kan vi snakke om forsøg. Det jeg havde tænkt mig med forsøget, det er, at man har vandpest, som er en vandplante, som er en, kort sagt bare en stængel og nogle små blade på. Smider man i noget vand. Der kan varieres på de forskellige, eller på vandet, det kan være dansk vand, eller jeg ved ikke om man kan finde noget vand, der mangler helt, det er muligt. Så skal man have en CO2-måler, man skal have en O2-måler, og så skal man have sat de to til op på pro, så man kan måle på iltindhold i det vand, som man bruger, ilt og CO2-indholdet. Forhåbentlig vil man kunne antage, at planten vil bruge CO2'en og udlede O2. Og der vil man regne med, at mængden ville ændres i vandet.
Yderligere for at fotosyntesen skal ske, så vi før, at der skal bruges lys. Der har vi lyskilde. Jeg tænker, at man kan justere på lyset. Man kan enten fjerne det helt, eller man kan justere det på en eller anden måde med en skærm foran lampen eller noget lignende. Sådan så man hele tiden kunne ændre på variabler, så man siger, okay, mindre CO2, så vil fotosyntesen højst sandsynligt foregå langsommere, end hvis der var meget CO2. Hvis man nu fjernede lyset, så vil man se noget fotosyntese. Og sådan vil man kunne justere på en masse forskellige ting og sager. Det man ville kunne se på, jeg kan ikke pege med fingrene, måden man ville kunne se på, om det virkede, det var ved at tælle bobler, som kommer ud af stænglen fra vandpest. Kommer der mange bobler, er der meget fotosyntese. Kommer der ikke nogen bobler, sker der ikke noget fotosyntese. Det er selvfølgelig nødvendigt at foretage et kontrolforsøg, og jeg vil sige, at kontrolforsøget vil bare være vand, lys, ingenting andet. Så vil der være et forsøg, hvor man så fjerner lyskilden, og så bare ser, hvad der sker i glasset af sig selv, og så kunne man se på, hvis nu man brugte dansk vand, så burde der komme flere bobler, bla bla bla. Man kunne også se på nogle fejlkilder i forsøget. Det plejer man at skulle. En fejl kunne være, at vandpeststænglerne ville producere forskellige mængder. Det kunne være, eksempelvis hvis der nu ligger noget luft i glasset, så ville der være noget CO2 og noget ilt i det, og ilten ville ikke være i vandet, men i luften højst sandsynligt. Og det vil også skabe en fejlkilde. Temperaturen er heller ikke uden, temperaturen er også vigtig, fordi jeg mener, det er omkring 25 grader, hvor planters enzymer virker bedst, og vil producere fotosyntesen mest effektivt. Så hvis nu for eksempel man lavede en plante i meget koldt vand og i meget varmt vand, og noget i 25 grader, så vil man nok se, at cirka ved de 25 grader, hvis altså også at vandet og lys og det vand, der er rundt om planten, det er som det skal være. Det fungerer ordentligt, hvis det spiller overens. Så alle kravene bliver opfyldt optimalt. Mest optimalt. Det var en smule kort, men godt forhåbentlig. God weekend.